Goddag! Jeg hedder hvad var det nu, jeg hed? Gremlings! Det var det, jeg hed. Det er Gremlings kæreste. Hvad var det nu, jeg hed? Goddag! Goddag! Hallo? I tv-avisen sagde de, der ville begynde at regne. Det er jo flot solskinsvejr. Åh nej! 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 Så, nu er vi kommet ind for i tørvejr. Det var bedre, meget bedre. Nå. Hallo? Min kæreste. Vil du ikke prøve det der seje tårn deroppe? Jo, det vil jeg da godt dog. Så, godt skat, nu er du oppe. Så får vi dig indsprøjtet, og nu er du okay, og vi får puttet nogle plaster på. Skat! Har du det okay? Ja, jeg har det fint. Vi gynger! Au! Nu er det anden gang, vi er på hospitalet. Eller, jeg mener mig. Jamen, det er jo ikke noget at gøre ved. Jo, det er. Når jeg kommer ud her fra hospitalet, så lover jeg, at jeg vil købe en fed racerbil. Så, nu har jeg fået købt min fede racerbil. Den er bare så fed. Må jeg godt få den? Ja, det må du da godt. Så, nu er vi kommet hjem. Jeg skal også trænge til at sove lidt på den lange dag. Så, nu skal jeg også sove. Vi ses slut. Goddag. Og det her, det er lavet af Martin Gård Jensen. Og titlen på det her, det hedder Blackburn. Og det er en meget rigtig god film, som er inspireret af mine 2 gremlins. Goddag. Det er mine 2 gremlins. Det her, det er Idorn. Og det her, det er Dawn. Vi ses.